Mm. Hvad laver du? Ja, jeg optager. Nej, det gør jeg. Jo, det gør jeg. Ja, men jeg har godt nok lige startet den. Velkommen til Walkie Talkie Crafter. Var det en fin nok intro? Nej, hvad var det der? Fuck, nu er jeg slime. Gå væk. Nej, bøj. Væk. Ja. Du. Ja, for en gang skyld er en anden mand en skeleton. Skideton. Fucking skideton er nederen. Mod mig. Man kan ikke ramme med skideton. Skideton skider prutter med sin pile. Det lader bare så forkert. I alle ører, tror jeg. Ører. Min mund fucker mig op i det. Det har han altid gjort, William. Måske. Nej. Nej, kan man ikke sætte sig ned i grunden? Det er jo. Jo, der. Nej. Der. Nej. Der. Kom nu. Ja, ned i grunden. Fuck. Det er ikke nu, jeg gider dø. Gå væk, skideton. Med din bruttepile. Fuck, hvor jeg elsker de pile. Jeg kan ikke se noget fra den lort her. La. Bum, bum, bum. Fuck, jeg fløj jo langt væk der, men hvad tænker I der på, mand? Wow. Ja, jeg så det godt. Du må nok også meget liv af det, mand. Det gjorde jeg vel nok. No. Nej, Koray, nej. Fy. Mistede 3 liv. Fy. Skamme. Koray er uartig i dag. Nej! Igen. Jeg har fucking kun 2 liv tilbage. Nej! Jeg rammer godt. Det var bare irriterende, det der. Det var virkelig bare Koray-stil. Jam. Nej, jeg gider ikke. Nej, væk. Så, Koray. Sit, hund. Nej. Au. Stupid. Nej. Ja, det hjælper ikke. Hvad døde du? Ja, jeg troede jeg ville falde ud over kanten. Og så hoppede jeg 2 gange, og så brugte jeg blink, så ind over land, og så landede jeg nede i lavaet. Yay! Se, det er det, man kalder for William heldig. Så er man sgu William heldig, hvis man bare falder ned i noget land. Yes! Det er bare nederen. Koray. Næste gang, så lader du mig vinde, ikke? Altså sådan, hvor man tror, at du gør dit bedste, men at jeg så vinder på heroisk vis, ikke? Jeg skal prøve at lade mig at komme... Ja. Du skal Jeg skal prøve, og jeg kan ikke gøre noget ved, at jeg er så god, altså. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Hvor er det der bare blær? Jeg har bare sådan en evne i mig. Det ligger bare i mit hjerte. Det ligger bare i dit hjerte. hjerte. Jeg bare skal dræbe dig. Bare dræbe mig. Ja. Nå ja, vi må nok hellere, det var jo 1 runde, så vi må hellere gå videre til nummer 2 runde. Så vi ses til næste runde. Så er vi tilbage. Hvad skulle jeg sige, Koray? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad du siger. Ja. Koray nævnte lige noget, mens vi var væk. Han nævnte et eller andet sted, men altså, han sagde bare, at jeg skulle sige det. Men hvad skal jeg sige? Koray. Vibeke. Var det okay? Men nu dør han. Fuck! Hvem er det hele tiden? Hvem ramte mig? Ja, du dræbte mig sgu. Hvad? Hvordan kunne jeg dræbe dig, fordi jeg ramte dig jo ikke? Jeg ved det ellers ikke. Det giver ingen mening, det der.
What the fuck? En Enderman. Ah! Enderman! Enderman er sød. Fuck. Dumme korej, mand! Hvad laver du? Enderman er sød. Han er ligesom Slender, men han er bare sød. Jeg dør igen og igen og igen. Igen og... Hvorfor? Nå, hvorfor? Lol, faldt du ud? Ja, det gør jeg. Nej, hvor du dræbte mig, står der. Var det der bare? Lol, det kan være, at jeg ramte dig sådan sidst. Fuck, nu er jeg din fede lille slime. Han dræbte mig. Hvad fuck? Du skal sgu da ikke dræbe mig, jeg er din ven. Det var ikke meningen, jeg skulle dræbe dig jo. Det var bare noget, der sker. To gange. Vennefight. Not me. Don't. No. What are you looking at? Quit. Fuck. Quit. Jeg gider sgu virkelig ikke dø. Nej, boy. Hvem gider det? Der er jo selvfølgelig nogen, som... Det ved jeg ikke. Ej, hvor vildt. Jeg fører. Glædesdans. Glædesdans. Også virkelig. Fuck nu af. Nej! Fuck, hvor jeg hader det her lort. Jeg er ikke vant til at være skideton. Ham der, den der brutter pil. Det er ligesom sådan, Kami, ha! Hvad laver den der? Nej! Ikke, hvor er du? Du ramte mig og fik mig ud over kanten. Nu fører du ikke, William. Hvad vil du gøre? Jeg tror bare, jeg vil sidde og slappe af. Det har været en hård dag. Jeg har projektet. Nej, fik du ud med en nej! Det gjorde du med vilje, hva'? Nå! Nej, du dræber mig ikke den her gang. Hvor blev du af? Nå. Den her gang får du mig ikke. Hvor er du? Okay, der er du. Ja. Nej, suicide. Fuck! Fuck, kunne du gå? Jeg troede, du havde lovet mig noget. Jeg tror sgu ikke, du vil dø. Nå, det var alt for denne gang. Vi ses. Hej!